Hallo? Så nu skulle være i tvivl, så hedder jeg Christian. Jeg er fire regner med, at der er nogen, der kommer til at sidde og se det her, udover mig selv selvfølgelig. Nå, klokken er 02:16 den 10. marts 2011. Det er en torsdag, eller det bliver altså snart torsdag, eller det er torsdag. Ja, for mig er det onsdag, men det er vel torsdag. De fleste mennesker ligger og sover nu. Jeg kan ikke sove, fordi jeg har vendt min døgnrytme op. Og det er sådan irreversible. Det er meget, meget svært at lave om. Nå, jeg sad lige og så en dokumentar om COVID in Canberra, hvor de fortæller om, hvordan de lavede bandet. Og sådan noget. Og det er ekstremt inspirerende at sidde og se sådan dokumentar. Også fordi, at det der med at lave musik for musikere, det er jo en kreativ proces. Og så det med at sidde og skrive digte og skrive digtsamlinger, sådan, det er også en kreativ proces, og på den måde kan vi godt, blive inspireret af hinanden. Ikke? Altså ikke fordi jeg tror, at der er særlig mange musikere, der er interesseret i skriveprocessen af en digtsamling. Det vil jeg ikke våge at påstå i hvert fald, men jeg selv synes, det er meget spændende at sidde og læse, eller ikke læse, men sidde og se en dokumentar om, hvordan det er blevet banet, og hvordan sangene opstod og sådan noget. Og så kom jeg bare til at tænke på, at sådan musikere og sådan guitarister, de plejer som regel at gå i gang med at øve med at spille guitar, når de er sådan 12-13 år gamle. Ikke? Så får de gitaren mellem hænder, så sidder de bare og spiller. Og de fleste, der ligesom bliver til noget og får et band og sådan noget, de bliver bare ved med at spille, ikke? Og de øver helt vildt meget. Og på den måde, så tror jeg også, at det sådan også fungerer med digter, ikke? Altså, men det der med at skrive digter, det er ikke bare noget, man... der er nogen, der ligesom siger, at de skriver et digt, når de ligesom føler, at de har ligesom et udtryk, ikke? Sådan har jeg hørt fra nogen, at så går der 3 måneder imellem, at de skriver et eller andet, ikke? Og de skriver ikke særlig godt. Altså, ofte så er det ikke særlig godt. Og så kommer jeg bare til at tænke på, at det der med at skrive digter, det så... Er det også noget med, man ligesom skal øve, ikke? Ligesom man skal øve med at spille guitar, eller man skal holde sig i form, hvis man er fodboldspiller og sådan noget. Sådan har jeg det også med at skrive digte, ikke? Nu er jeg heldigvis, for min situation, så er det, synes jeg, det er meget spændende at sidde og bare prøve at finde på alt muligt, uden at det nødvendigvis skal blive stor poesi, eller det skal udgives, eller vises frem for nogen som helst. Så jeg kan meget godt lide bare sådan, meget ofte bare sidde og skrive, en lang række tekster, og så bare sidde og prøve at se, om jeg kan rette det. Altså, selve skriveprocessen er for mig mange ting. Altså, for eksempel i januar måned, så skrev jeg 80 sider, ikke? Altså 80 sider af 4, normalt af 4. 80 sider digte, altså hvor de bare stod, altså sådan her på den her 4 sider, ikke? Og så var det bare sådan 4 sider, ikke? Og sådan, altså, ligesom om det bare er gået op i forhold til, hvor meget jeg normalt sidder og skriver. Så jeg skriver ret meget, men det er jo ikke sådan, så det der digte fra januar overhovedet kan blive brugt til noget som helst, jo. Altså jeg overgår ikke ret det. Jeg har bare skrevet det. Altså, for det meste har jeg bare siddet og været virkelig fuld, og så bare skrevet et eller andet. Men det er ikke sådan, så jeg har været helt bevidstløs. Jeg har godt ligesom vidst, hvad det var for noget. Og så har jeg siddet og læst igen, og på den måde, er det ligesom jeg kalder det for en bevægelse, du ved det der med at skrive, er ligesom en bevægelse. Det er ligesom en flod, man er nødt til at fortsætte den der rytme, og ligesom komme længere og længere frem, ikke? Så det er ikke altid, at de der gode digte bare ligger der, ikke? Så lige til at sende ud på hjemmeside, eller det skal være med i en bog. Og nogle gange kan det godt være lidt frustrerende, hvis man har i sådan flere måneder og sådan ikke rigtig har følt, at man har slået til. Man har ikke rigtig skrevet det der digt, som bare, altså som kan komme med i en digtsamling, ikke? Og det kan godt være lidt frustrerende, så man sådan lidt, nej, det går da bare dårligt, og fandme, det var så elendigt, ikke? Men jeg har oplevet, at jeg havde det sådan i februar, slutningen af februar måned, og hvor jeg var sådan lidt, jeg skrevet noget, mand, ikke? Og det var noget værd at døde, ikke? Og så kiggede jeg så på de digte, jeg skrev i januar, og så var der sådan nogle udkast, hvor jeg tænkte sådan, hvis jeg nu går ind, og så lige retter det om, og hvis jeg nu, og så bliver man ligesom engageret, ikke? Man skal ligesom huske på, at jeg sidder og været fuld og sådan noget. Altså ikke fordi jeg har været permanent fuld i den måned, eller det var jeg nærmest, kan man sige. Men så er det ligesom, så ser man lige pludselig, eller hvorfor har jeg ikke set det her før, ikke? Jeg plejer sådan, i forhold til januar måned, så går jeg bare sådan tilfældigt ind og finder et eller andet, og så går man ind, og så der er sgu et eller andet her, så er der lige et udsnit af det på en anden side, kommer lige ind,
tage det ud over i. Jeg har sådan to programmer, eller Word-dokumenter. Jeg har et, hvor jeg har alle mine digte liggende, og sådan en anden, der hedder prøvebilleder, hvor jeg retter. Og så tager jeg lige det der lille, den lille stump over i prøvebilleder, så går ind, og så retter jeg, så sidder jeg meget koncentreret og retter. Og så gemmer jeg det over i den anden, og så tænker jeg sådan, jeg skrev sgu da alligevel meget godt længere i januar, ikke? Altså, så nogle gange så har jeg det som om, at de der digte, de ligesom venter på at blive fundet, ikke? Altså i januar, der fik jeg jo ikke rigtig skrevet så meget. Men når man går tilbage og læser, hvad jeg skrev og retter i de der gamle idéer og så videre, så har jeg på et eller andet plan også skrevet de der gode digte der, ikke? Så jeg er meget glad for. Men altså pointen der var, at jeg synes, at man ligesom bør øve, ikke? Altså med at skrive. Og det er ikke bare sådan noget, altså hvis man gerne vil blive udgivet og ligesom blive til noget, blive digtet også i andres øjne, så er man også nødt til at øve. Og jeg tror, at hvis man kan udholde at øve så meget som jeg gør, så skal man også være interesseret selv i skriveprocessen, ikke? Og det er jo ikke en dans på roser, eller hvad man kan sige. Det er ikke sådan, at man sidder og skriver det ene fantastiske digt efter det andet og sådan noget. I det hele taget, så er der en masse helt vildt dårlige digte, der bare ligger flyder ud over siderne, ikke? Og så er der lige nogle ord og nogle stemninger og sådan nogle forskellige digte. Og så når man sammenblander det, tager jeg lige små ord, og så ligesom tager man sammen i sætning. Og så lige pludselig har man sådan et digt, som er ligesom en sammenblanding af 20 siders digte. Og så er det jo bare presset sammen, ikke? Og man kan jo og folk til spørge, hvordan fanden har du fundet på alt det der? Hvordan har du fundet på alle de der metaforer? Hvordan har du lige der billedsprog, hvor du har skabt det? Og så står man bare der, det ved jeg sgu ikke, vel? Altså, jeg ved det ikke. Men så kigger man tilbage på de der 20 sider der, og så står man sådan, det er udtryk for tur der og der. Ja. Og jeg har det også med, at nogle gange bliver sådan lidt for halvforelsket nogle udtryk. Det kan være, at jeg i løbet af et par sider, så bruger jeg det samme ord flere gange. Altså, eller det samme udtryk, fordi det ikke rigtig har ligesom passer ind nogen steder. Så bliver vi med at bruge det, og så kan det være, at der går et halvt år, og så dukker det udtryk op igen. Jeg har et udtryk, som ikke har fået lov til at komme ind i et digt, altså som ikke rigtig har fået nogen plads endnu. Det er dine øjenvipper er som forkølet sommerfugl. Altså, forkølet sommerfugl. Det er sådan, hvor, altså, det er, jeg er helt vild med det udtryk. Jeg synes, det siger så meget. Men det er bare ikke kunne komme ind nogen steder. Jeg har også bare prøvet at lade det stå alene, ikke? Men, nu skriver jeg sgu bare ind som alene del. Sådan her. Kalder for kærlighedsdigt. Hendes øjenvipper er som forkølet sommerfugle. Så skal det ikke stå mere. Det kan være, jeg kan bruge det på et senere tidspunkt. Ja, men det er sgu hårdt. Det er ikke nemt at skrive. Skål.